sammen. Velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. Som I kan se på titlen, så kommer jeg altså i dag til at lave part 4, hvor jeg altså har købt jeres genbrugs-items. Jeg har glædet mig ekstremt meget til at lave den her video, fordi jeg synes altid, at de er enormt hyggelige at lave. Og som sagt, det er det faktisk part 4, hvilket betyder, at jeg har lavet 3 af de her videoer i forvejen. Der vil altså være en playlist lige heroppe, hvis du ikke har set de andre. Jeg har købt nogle pakker hjem fra nogle af jer derude. Det er sådan, at jeg plejer at lave et opslag inde på min Instagram. Så hvis du sidder derude og sælger nogle ting online og synes, det her lyder interessant, så gå lige ind og følg mig. Fordi det er nemlig sådan, at jeg spørger derinde, om I har lyst til at sende jeres forskellige sider. Og nu har jeg altså fået nogle pakker hjem, og jeg glæder mig ekstremt meget, fordi som altid føler jeg faktisk, at jeg har fået nogle vildt gode items. Jeg vil som altid skrive på skærmen, hvad jeg har givet for det. Som sagt, det er mega svært at finde lignende produkter, men jeg synes bare generelt, at man kan finde så mange fede ting genbrugt, og derfor elsker jeg simpelthen bare at shoppe genbrug. Det tænker jeg heller ikke kommer bag på nogen, hvis man sådan følger med her på min kanal. Så jeg håber helt vildt meget, at I har lyst til at se med i den her video. Hvis du godt kunne tænke dig en par 5, så gå lige ned under og smid den her video et kæmpe like lige nu. Ellers så tænker jeg bare, at vi skal hoppe direkte ind i den her video. Som altid, så tænker jeg bare at tage en pakke, vise hvad jeg har købt, og så vil jeg selvfølgelig også prøve tingene på. Det, der er svært ved genbrug, det er jo selvfølgelig, om størrelserne passer. Så derfor er jeg altid ret excited, om jeg kan passe de ting, jeg har købt hjem. Der er en pakke her, som er pakket ind i Netto. Jeg elsker, når der er sædler med. Not here. Nogle af pakkerne er tit noget tid siden, jeg sådan har købt dem og haft dem liggende i lang tid. Derfor glemmer jeg også nogle gange lidt, hvad jeg har købt. Men jeg har faktisk ikke set, at den ikke var brugt. Det er da god stil. Jeg har simpelthen købt en skjorte, som er fra Pieces. Jeg kan se her, at den oprigtigt har kostet 200 kroner. Sat ned til 100 kroner. Og på stående fod, eller siddende fod, kan jeg ikke huske, hvad jeg har givet for den. Men den har sådan lidt, jeg tror, jeg vil kalde det zebra print. Som jeg virkelig godt kan lide. Og generelt elsker jeg sådan at gå i skjorter. Det kan både bare være sådan til hverdag, men også hvis jeg skal et eller andet. Generelt kan jeg rigtig godt lide at have dem åbne. Og jeg ejer ikke rigtig noget lignende. Jeg synes bare, at den var super fin. Den er faktisk ekstremt blød. Det synes jeg, der er mega lækkert. Den tror jeg faktisk, jeg kan passe. Det er en størrelse small, og generelt skjorter plejer sådan rimelig godt at sidde okay i størrelserne. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg elsker duft til tøj. Det er så random. Jeg elsker faktisk at duft til mange ting. Men altså, jeg synes jeg faktisk, den er mega, mega fin. Jeg tror faktisk, det er sådan, jeg kan blive ekstremt glad for. Jeg føler egentlig lidt, at jeg sådan har set nogle kvinder på sociale medier have sådan lidt den her stil i trøje, og det tror jeg har været ret vild med. Jeg synes faktisk både, at den er sådan ret fed lukket, men jeg vil også være typen 100%, der kunne finde på at have den sådan lidt halvåben, eller nu skal jeg nok sige helt åben, ikke? Like this, og så have sådan en top ind under, og så for eksempel bruge det sådan til, når man skal ud eller et eller andet, for ligesom at... Ja, jeg ved det ikke, jeg kan bare godt lide den her stil med sådan en bandeau top og så en skjorte. Måske vil jeg have taget nogle sorte læderbukser eller et eller andet på. Så har det været sådan spot on. Men jeg synes faktisk, den er ekstremt fed. Altså, jeg kan virkelig godt lide den. Så det her er bare en pissegod start. Endnu en pakke. Ej, til mig. Ej, hvor fedt. Jeg føler altid, det er sådan julegaveagtigt til mig selv. Det er ret fedt. Jeg kan se, at det er en, der er blevet genbrugt fra førhen. Det er meget god stil. Ah, der var en sød. Nej. Det er bare returproces. Jeg tror faktisk, det her det er den nyeste, jeg har fået hjem. Det kommer lige til at tænke over nu, der er åbnet. Fordi jeg har nemlig været nede og hente en pakke i dag, og det var faktisk sådan den sidste, jeg ventede på. Det er sådan tit, at jeg faktisk gemmer de fleste, der sender et link til mig. Gemmer jeg lige et eller andet, for så har jeg altid muligheden for at gå ind og kigge igen. Desværre var der en den her gang, som ikke sådan har svaret på det, jeg har købt. Så derfor i panik købte jeg lige en sidste ordre for at være sikker. Og den sendte hun mega hurtigt, så det er mega fedt. Og det er den her. Jeg købte for det første en blå top. Den er faktisk nærmest samme farve, som den jeg er på nu. Den her er fra Monki, og generelt elsker jeg jo blå. Den er faktisk nærmest identisk med det her. Og så er den selvfølgelig bare på ryggen. Det kan jeg jo godt lide. Jeg forstod egentlig ikke, hvorfor jeg ikke havde set den her top noget før, fordi den snakker ekstremt meget til mig. Og jeg husker også, at hun faktisk solgte alle de her ting ekstremt billigt. Så den her, altså den er 100% sikker på at blive glad for, og jeg er ret sikker på, at jeg godt kan passe den. Altså, det kommer ikke rigtig bag på mig, at jeg godt kan lide den her, fordi en ting er, at jeg godt kan lide farven. Det andet er, at den ligesom er bare på ryggen. Allerede der stemmer alt overens. Jeg tænker, at den her er mega fin til f.eks. et par cowboybukser. Jeg synes, det ser ret fint ud lige nu. Og i forhold til sådan, hvad jeg har givet for det, så tænker jeg, at det her er helt klart en mega god deal. Jeg synes, den er så mega fin, så det er... jeg er så glad egentlig. Jeg synes, det er så hyggeligt sådan noget her. Jeg bliver altså så glad, når jeg finder nogle gode genbrugs-items.
Jeg har faktisk købt tre ting fra hende, fordi jeg synes faktisk, at som sagt, det var virkelig billigt. Den her er fra Naked, er sådan en grøn farve inden uden ærme. Kun et ærme. Det synes jeg var ret fint, også fordi jeg tænker, at det er sådan en mega fin sådan efterårsfarve faktisk. Jeg håber lidt med begge de her toppe, at jeg godt kan ikke have BH på, fordi det synes jeg egentlig kunne være fedest. Det er også en small, så jeg regner også med, at jeg kan passe den. Jeg synes bare, den var mega fin, og jeg ejer ikke noget lignende. Og det føler jeg faktisk virkelig tit, jeg siger, når jeg køber et eller andet, men det gør jeg faktisk ikke. Igen, tænker ikke, det kommer bag på mig selv, at jeg godt kan lide den her. Det, der undrer mig allermest, det er, at jeg finder den her sælger til allersidst. Hvilket det undrer mig helt vildt, fordi hun havde fucking mange fede ting ret billigt. Jeg synes, den er mega fin, den her. Jeg kan godt lide farven, især når vi kommer ind i sådan en tid nu, hvor det skal blive lidt køligt. Jeg synes, det er en mega fin sådan efterårsfarve, og man kan både sådan have den til et par sorte bukser for sådan rigtigt at gøre det sådan mørkt. Men et par lyse cowboybukser som det her kan jo også gøre et eller andet fedt. Jeg kan godt lide det her cut. Jeg har ret mange sådan toppe. Jeg har cuttet her, som er sådan off-shoulder, og dem har jeg været ekstremt glad for jeg synes bare, det gør sådan et eller andet lidt ekstra for trøjen. Så den her er, jeg synes, den er så fint. Jeg kan virkelig godt lide den. Til sidst købte jeg faktisk et par træningsbukser, og det er jeg også lidt excited på, fordi det er faktisk meget sjældent, at jeg gør det. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad mærke de her var. Men de er størrelse medium, og det er simpelthen fordi, at igen, jeg er mest en medium i bunden og small i toppen. Derudover så mangler jeg generelt bare træningstøj, fordi jeg sådan træner nogle gange om ugen, og tit så er nogle gange nødt til at genbruge mit træningstøj, hvilket nogle gange er okay, men det er også lidt klamt, hvis man har svedt fuldstændig igennem, og det lugter bare. Så derfor så er jeg sådan meget på udkig efter træningstøj, og brugt, synes jeg, er genialt. Jeg håber virkelig, at jeg kan passe dem. Som sagt, jeg kan simpelthen huske, hvad mærket var, men jeg synes egentlig, at de var ret fine, og de var ekstremt billige. Jeg er simpelthen hoppet de her træningsbukser, og da ligesom unboxede dem, der var jeg lidt i tvivl om, hvad mærke det var. Men det her er faktisk Gymshark, hvilket jeg aldrig, hvis jeg husker rigtigt, har prøvet før. Jeg er rigtig glad for, at de faktisk er en medium. Måske kunne de godt have været en small, men de ville 100% sidde en lille smule strammere, hvilket på en måde kunne være ubehageligt for mig. Jeg hader, når jeg står den her vej og har træningsbukser på, fordi det stikker ud, og jeg synes, det er enormt irriterende at kigge på. Men jeg synes faktisk, de sidder enormt godt. Jeg kan virkelig godt lide sådan pasformen på dem. Igen, jeg mangler sådan generelt nogle træningsbukser. Men det er også fordi, at jeg har nogle forskellige, også fra Hummel. Men jeg har et par fra Fusion, som bare er dem, jeg altid griber fat i. Dem kan jeg allerbedst lide. Men de er også nødt til at blive vasket på et tidspunkt. Altså for at til hvad jeg har givet for dem, så er jeg sgu ret positivt overrasket, vil jeg sige. Jeg tænker, vi tager den her lille en. Jeg tror måske, at det her er noget andet end tøj. Der var en sæd. Kære Mia, tak for dit køb. Håber, du bliver glad for begge par. Venlig hilsen, Camilla. That's cute. Altså, jeg gemmer jo de her sædler for evigt. Generelt køber jeg ret meget tøj sådan genbrugt. Både når jeg laver de her videoer, men også når jeg er ude at shoppe genbrug. Fordi jeg synes generelt tit, det er sådan det, der er lettest at finde. Men tit går jeg faktisk ind med sådan en mentalitet, at jeg gerne vil købe andet end tøj. Fordi, let's face it, jeg har meget tøj. Og derfor så håber jeg altid, at jeg finder et eller andet sådan andet. Også i de her videoer, så jeg har faktisk den her gang købt nogle. Øreringen. Og jeg tænker, de begge to, ja, ligger hernede. Igen, jeg kan faktisk ikke huske, om der stod, hvor mærke det var, men hun solgte dem bare ekstremt billigt. Så jeg tænkte, why not? De er også super fint pakket ind her. Jeg er jo typen, der godt kan lide sådan at mixe og matche guld og sølv. Og lige pt. Har jeg været ret glad for at gå i sølvøreringen. Derfor har jeg også stokket op på nogle forskellige sølvøreringen. Jeg fandt for det første de her, som egentlig bare er sådan nogle hoops, som er sådan lidt, som om det snorer. Jeg synes, de var ret fine. Derudover så købte jeg altså de her. Igen, det er altså sådan lidt svært at vise, men jeg synes også, at de var mega søde, og sådan nogle, man ligesom kunne have i det første eller nummer to hul. Igen, hun solgte det mega billigt, og jeg synes bare, det var mega perfekt til sådan, at jeg skulle lave den her video, hvor jeg også godt kunne tænke mig at købe noget andet end tøj. Og så har hun også sendt dem i en lille æske, hvilket jeg synes mega fint, fordi jeg plejer også at genbruge de her, når jeg sælger smykker. Flækker jeg negl, det var pænt træls. I forhold til, hvad hun solgte dem for, så synes jeg, det er, altså, så synes jeg, det så mega fint ud. Vi kan tage en stor pakke her. Jeg tror faktisk, det er den største. Jeg kan se, der er noget lyserødt. Jeg har lidt glemt, hvad det er. En sæd. Den er lang. Okay. Hej, søde Mia. Tak, Michelle. Mange tak for dit køb. Jeg håber, at du kan få glæde af tøjet og give det et nyt festligt liv. Helt klart. Jeg elsker... Jeg ser alle dine videoer næsten religiøst. Og jeg synes virkelig, at du gør et godt stykke arbejde. Fortsæt endelig den gode stil. Knus fra Michelle. That's freaking cute.
Oh my god, og hold kæft, hvor skriver hun pænt. Meget pænere end mig. Og jeg synes bare, det er så hyggeligt, også fordi, sådan, som sagt, jeg gemmer alle de her sædler, har dem fra alle de videoer, jeg har lavet, og jeg synes bare, det er ekstremt hyggeligt, når folk sådan lige sender en lille hilsen med. Det er ikke noget, man skal gøre. Just say. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Men Michelle har faktisk købt 3 stykker ting. Jeg kan godt huske det nu. Jeg har satset i dag og købt et par bukser. Jeg tror faktisk, måske de bukser, jeg sidder i nu. Ellers så har jeg et andet par bukser. Sjovt nok. Men for tiden har jeg været virkelig glad for et par Gina Tricot bukser. Jeg kan godt huske, da jeg var teenager og yngre, så var Gina Tricot virkelig nogen, jeg synes var mega fede, altså bukser at gå i. Men jeg kan huske, at jeg synes, de var lidt dyre i forhold til, at jeg nogle gange kunne finde noget billigt i H&M. Men jeg synes generelt bare, at Gina Tricot laver fede bukser. Og jeg har sat sig i dag, jeg nemlig købte mine 38 igen, størrelsesmæssigt, I don't know what I am. Men det er egentlig bare et par lyse covered bukser. Jeg tænkte lidt, hvis de var lidt for store, kunne man smide et bælte på dem, og så ville de stadig være sådan et baggy in the jeans. Jeg husker, hun solgte dem ekstremt billigt. Jeg tror faktisk, alt jeg har købt, synes jeg har været ekstremt billigt. Det er også tit derfor, jeg køber det. Just say. Men det er egentlig bare et par sådan helt standard Gina Tricot lyse bukser. Og jeg sidder også i nogle helt standard lyse bukser lige nu. Og jeg har været ekstremt glad for dem, jeg har haft for Gina Tricot, som jeg også har købt brugt. Så jeg tænkte, jeg vil satse i dag også for at købe noget andet end trøjer. Det er altid en smule sværere, synes jeg, at vise bukser, fordi kameraet og hvordan sidder de i bunden. Men jeg håber, at man kan se eller fornemme, hvordan de sidder. De her, som sagt, de NTK-bukserne, de sidder fucking godt. Altså sådan, jeg var faktisk lidt bange for, om de ville være for løse, fordi at dem, jeg har i forvejen fra NTK, er en 36. Men altså, de sidder pissegodt sådan igen meget behageligt her, hvilket gør, at det ikke er sådan for stramt. Og det gør også, at det er nogle bukser, jeg 100% vil gribe fat i, fordi jeg har tit lagt mærke til, at de bukser, jeg sådan har holdt. Er for det meste altså dem, der sidder så stramt her, at når jeg sådan sætter mig ned, så er de ufatteligt ubehagelige at have på. De er sådan lidt, ikke mom jeans, men den har sådan, altså, at det går lidt ud. De sidder perfekt her. Jeg fucking elsker dem, så sådan. Det er, de her, de er virkelig fede. Jeg kan faktisk huske, at Michelle havde ekstremt mange ting, jeg godt kunne tænke mig. Men jeg tænkte også lige, at jeg skulle styre mig lidt. Derfor har jeg kun købt 3 items. Jeg synes, den her var ekstremt cute. Den er fra H&M, størrelse medium. En lidt crazy farve. Den er nemlig pink. Det kan jeg faktisk godt lide. Jeg tror på billedet, der var den sådan lidt åben her med de her knapper. Så jeg tænkte sådan, okay, man kan både bruge den i hverdag helt lukket. Men man kunne også godt have en eller anden flot blonde BH indunder, og så have den lidt åben. Jeg synes bare, det var mega cute. Jeg føler lidt sådan, det jeg faldt for den her trøje, var faktisk der med, at den var sådan gennemsigtig. Det hedder det jo ikke. Knapperne er sådan lidt fra hinanden, hvilket betyder, at der er lidt hud her. Hvilket gør, at man sådan på en eller anden måde godt sådan kunne dress den op til at tage den på, hvis man skulle eller andet fint. Man kan jo selvfølgelig også tage en top indunder for sådan at ikke gøre det så bare hud. Jeg synes egentlig, den er sådan ret cute. Den er sådan lidt Barbie look-alike. På den måde ved jeg ikke sådan helt, om det er mig, men jeg synes ærligt talt, at den er mega fin. Den sidder super godt. Jeg kan godt lide den her farve med et par copperbukser. Og den føles bare ekstremt sådan blød, så det kunne også godt være sådan en, jeg sådan vil hygge lidt rundt i herhjemme. På den ene måde tror jeg godt, jeg kan blive glad for den, og på den anden måde kunne det også være sådan en, der desværre blev efterladt i skabet. Så nogle gange skal man bare være lidt bedre til sådan at tage nogle ting ud og prøve noget nyt. Men lad os se, hvordan det kommer til at fungere. Jeg synes faktisk, den er ret fin. Og jeg kunne simpelthen ikke stoppe mig, så derfor så har jeg købt en anden ting i pink. Nemlig en turtleneck. Den kan jeg faktisk overhovedet ikke engang huske, at jeg har købt. Det er så fedt sådan noget. Den er fra Zara. Jeg har faktisk lige fået en turtleneck hjem fra Naked. Og det er faktisk de 2 eneste nu, jeg har. Jeg tror bare, at jeg sådan tænker i mit eget hoved. Nu ser jeg det højt. At lyserød er mega pænt til jeans. Igen, nu sidder jeg også i en blå trøje og jeans. Og jeg elsker det her look. Og jeg kan bare rigtig godt lide at have farvet trøje på til jeans. Just say. Bare den er, du kan være ekstremt god til sådan det værd. Vi kommer ind i, hvis det begynder at blive lidt køligere. Den har en turtleneck, man ligesom kan sådan smøre lidt ned, og så synes jeg, at det er pænt, at ens halskæde sådan hænger ud over. Igen, den var mega billig, og jeg følte i momentet, at den skulle nok blive glad for. Den anden lyserøde sag, som er fra samme sælger, er altså den her turtleneck. Jeg synes faktisk, det er ret fint med detaljen her på ærmen, at der er sådan noget guld, og den lige har sådan en lille flap ned her. Jeg synes bare, det gør et eller andet, at den ikke bare sådan er klodset ned. Altså, jeg kan faktisk godt lide den. Den passer ret fint i størrelsen. Den er lækker kvalitet. Igen er farven jo sådan lidt speciel. Men jeg tror også, det er fordi, jeg faktisk ikke ejer sådan super meget lyserødt. Og nogle gange kan den farve godt blive sådan... Det er også tavligt på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det er forkert at sige. Men når folk har det på, så bliver folk også sådan sat i en eller anden bås, hvilket er så mega ærgerligt. Jeg føler, at det sådan lidt bedre kommer frem efter Barbie-filmen. Men jeg synes på en eller anden måde, det er mega fint. Jeg føler lidt mere, det er måske sådan forårsagtigt. Og også med bukserne. Jeg tror faktisk godt, jeg kunne få den til at fungere også sammen med den anden. Jeg skal bare lige sådan være lidt bedre til det. Fordi jeg synes faktisk, at begge items er mega fine, og den her er virkelig lækker på min arm. Det kan jeg ret godt lide. Den her er sådan rimelig smooth pakket ind.
nok, jeg kan blive excited over pakker, jeg selv har købt. Okay, der er en top. Den her top er faktisk fra Naked X Emilie Malou. Jeg kan faktisk huske, at jeg så den her top, da den kom ud. Overvejede at købe den, gjorde det ikke. Nu har jeg købt den brugt. God stil. Jeg synes for det første, at Emilie Malou er fucking sej. Så sådan, jeg har allerede noget fra hendes kollektion fra Naked, som jeg stadig har været ekstremt glad for. Og jeg har købt den her body stocking. Den er lilla. Det er ikke en farve, jeg sådan har så meget erfaring med. Jeg har nogle få ting, men ikke sådan overdrevet. Men halleluja, den er åben på ryggen. Og det kan jeg jo godt lide. Så jeg synes egentlig bare, den var ekstremt fint. Den har faktisk også lidt sådan turtle neck. Og så synes jeg egentlig, det er ret fint. Det er en bodystock, det kan jeg også virkelig godt lide. Det er noget, jeg sådan virkelig, nu ser jeg virkelig overdrevet mange gange. Men jeg kan rigtig godt lide at gå i det, fordi jeg synes, at så sidder trøjen ligesom sådan fast, og især når der sådan er åben ryg. Jeg synes bare, den var ekstremt fin, og igen, jeg kan ikke huske de her priser, men gav jeg 100 for den eller et eller andet, det tror jeg, jeg synes var okay. Nu dufter lige til den. Det er så creepy at gøre det. Jeg har faktisk glædet mig ufattelig meget til at få den her hjem, fordi igen, ting med bare ryg er sådan ret meget mig. Jeg er desværre en lille smule bange for, at den er lidt for lille. Så er det ikke ligesom mig. Den oversag er sådan herfra, hvor jeg ligesom skulle lukke den i bodystocken, sidder den ufattelig stramt lige nu. Jeg vil faktisk synes, det var super ubehageligt at det på. Hvilket er mega ærgerligt, fordi alle de ting, jeg har prøvet indtil videre, har været en small, så det er sjovt det der med, at når der kommer et andet items, hvor det her også er et small, så sidder den ikke særlig godt. Når man kigger her, eller jeg kigger mig i spejlet, eller kigger i kameraet, så synes jeg faktisk, den ser mega fin ud. Men det er bare stykket, hvor man ligesom sætter bodystocken, der lige er sådan... Jeg er faktisk så bange for, at jeg satte mig, at de ligesom sprækkede op. Den er så fin, og jeg elsker detaljen her, og det er sådan lige mig. Så det er lidt ærgerligt, fordi jeg kan faktisk virkelig godt lide den. Men jeg tror desværre bare sådan, at jeg ville synes, det var irriterende det her. At jeg faktisk nok ikke sådan ville få den brugt. Så det er en smule ærgerligt, fordi den er jo faktisk ekstremt fed. Okay, vi har én pose tilbage, eller vi har én pakke tilbage. Den er ret stor. Jeg har købt en kjole, det kan jeg huske nu. Ej, nu faldt sådan ned under jorden. Eller, nej. Ned under sofaen. Hej Mia, jeg håber, du bliver glad for den fine kjole og kan give den et nyt liv. Keep up the good work. Du pisser sej. Knus, Karoline. Hvorfor skriver folk så pænt? Ej, sødt, Karoline. Jeg har været rigtig excited på den her, fordi jeg har faktisk for det meste købt mange af mine ting inde på Trendsale. Men det her er den eneste ting, jeg har købt inde på Thais for den her omgang. Og jeg synes, den var så fin. Jeg er jo ikke typen, der går så meget kjoler, så det var også lidt et sats, jeg tog. Men kunne være, at hvis jeg kunne rigtig godt lide den, at jeg kunne have den på til nogle julefrokoster eller nytårsaften eller et eller andet lignende, fordi faktisk den var ekstremt cute. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke, hvad mærke det er, fordi der er ikke noget mærke i. Og som jeg lidt tror, Karoline skrev, så har hun faktisk selv købt den genbrugt. Og vil nu sælge den videre, hvilket jeg også synes er mega sejt. Jeg føler lidt, det var en størrelse small, men jeg mærker at klippe af. Jeg tror, der er størrelse small. Jeg tror, jeg gav 160 for den. Men nu skal jeg nok vise den. Det er igen off-shoulder. Det kan jeg virkelig godt lide. Har et mega fint ærme. Godt lide, der er smuk her nede i bunden af ærmet. Og så har den ligesom sådan en peplon. Den er sådan lidt fjeragtig. Kan man sige det? Det ved jeg ikke, om man kan sige. Men jeg havde ikke forestillet mig, at det var det her materiale. Ej, jeg håber faktisk virkelig, at jeg kan passe den. Og jeg kan lide den, fordi den er jo monster cute. Den kan jeg faktisk virkelig godt lide. Jeg håber, der er inderst inde, at jeg synes er en lille smule pæn. Men jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve den på. Jeg håber inderligt, at den sidder rigtig godt på mig. Jeg vil ærligt talt sige, at jeg har været ret excited for den her kjole, fordi generelt går jeg meget sjældent i kjoler. Jeg tror faktisk, at jeg har haft en kjole på 3 gange i år, og det har været 3 gange til en form for begivenhed. Det er virkelig, virkelig sjældent, så det er også et sats for mig lidt at købe en kjole, fordi får jeg den egentlig brugt? Altså, jeg synes faktisk, at den er fucking cute. Altså sådan virkelig. Lige nu har jeg heller ikke noget makeup på, har jeg gjort noget ved mit hår. Så jeg tænker lidt, hvis man sådan, altså glammer sig selv lidt op, så vil den da være ekstremt cute. Både sådan til, hvis man skal til en julefrokost eller for eksempel nytårsaften. Men igen, det er det der med, når man ikke går så meget kjoler, så hænger de måske bare i skabet. Jeg har en kjole, jeg har haft på til nytårsaften for 8 år siden, og efter den nytårsaften har jeg brugt den én gang. Og det er nogle gange det, der er med sådan nogle kjoler, hvis man sådan ikke går til så mange ting. Jeg vil så sige, at jeg havde den kjole på igen i nytårsaften efterfølgende, fordi jeg var sådan, hvorfor gå ud og købe noget nyt? Hvis det var fordi, jeg gik til rigtig mange ting, så var kjoler jo måske et større sådan ting, man har i sin garderobe.
Men det gør jeg bare ikke, så det er sådan noget, der lidt bliver glemt. Men jeg har lyst til at give den her en chance også, fordi jeg synes faktisk, den er sådan lidt december-vej. Jeg ved ikke, om det er sådan, at de her, sådan, som jeg kalder det fjer, det ved jeg ikke helt, om det er. Også fordi den ligesom har et ærme, hvilket er sådan lidt tykt. Nu skal jeg lige se mig ordentligt i spejlet, fordi jeg har lidt svært ved at se mig selv her. Men umiddelbart kunne jeg faktisk virkelig godt lide den, så det er en ret god afslutning, synes jeg. Udover det, så var det her faktisk den sidste pakke, jeg har købt for den her omgang. Jeg håber helt vildt meget, at I har nydt den her video. Som sagt, hvis I godt kunne tænke jer parfum, smid et like lige under, så jeg ved det. Hvis du godt kan lide de videoer, jeg laver her på min kanal, så gå lige ned under og tryk abonner, så er der altså muligheden for at følge med i mine fremtidige videoer. Som sagt, jeg kan virkelig godt lide at lave de her, så jeg vil rigtig gerne lave flere, hvis det er. Så jeg håber helt vildt meget, at I har nydt den. Jeg håber, I har det mega godt. Hvis I sidder og kigger på mig lige nu, så gå lige ned og læg den her emoji i kommentarfeltet. Ellers så håber jeg bare allermest, at vi ses i min næste video. Hej hej!